Hej, mit navn er Jeppe Søgaard. Succes, det er noget, vi alle sammen søger, personligt eller professionelt. Men først, så lad os lige overveje det her. Fejl. Fejl er noget, vi alle sammen laver. Faktisk så er fejl en stor del af det at lære og det at få succes. Men hvis vi vælger at lave den samme fejl igen, så er det et valg.